Og nu vil vi så bevise sætning 2. Og den lyder altså sådan her. Ja, jeg har lige kopieret det. Ja, og den siger altså, hvis funktionerne f og g er differentiable i x0, der er også funktionen f minus g differentiabel i x0, og differential kvotienten er derfor parentes f minus af g mærke af x0, det er så lige med f mærke af x0 minus g mærke af x0. Altså det er ret meget den samme som den vi lige har bevist, og det er egentlig den samme argumentation man benytter, og det eneste forskel der er, at man bare lige bytter rundt på nogle plusser og nogle minuser, altså ændrer nogle fortegn, og så til sidst så får man så samme resultat, som altså ender ud med at sige nogenlunde det samme, som vi kan se her. Altså at når det gælder, at når man sætter det ind i sekantens hældning, så vil dens grænseværdi nærme sig f mærke af x0 minus g mærke af x0, når x nærmer sig x0. Og derfor så ved vi, at f minus g er differentiabel i x0, og differentialkvotienten derfor må være det her. Så hermed så er sætningen så bevist, og vi kan nu gå videre. Ja, vi vil nu gå videre til bevis af sætning 3. Og sætning 3, den lyder altså sådan her, hvor vi kan se, at hvis funktionen f er differentiabel i x, og vi har en konstant, der hedder k, så vil funktionen k gange f også være differentiabel i punktet x0, og differentialkvotienten vil derfor være k gange f mærke x0 lige med k gange f mærke x0, og det vil altså sige, at vores konstant her k, den bevares bare gennem vores differentiation. Ja, og det er så det vi gerne vil prøve at bevise, at k det altså bare bevares, og der ikke sker noget med det. Ligesom med sætning 1 og 2 kan vi også her bruge differenskvotienten til at bevise denne sætning. Og ja, det gør vi simpelthen ved at sætte funktionen k gange f ind i differenskvotienten. Så den kommer til at se sådan her ud. Så vi kan se her, hvor vi sætter k gange f ind på f's plads. Sådan, altså hvor den fad f af x, så nu k gange f af x. Og sammen herover, hvor det er k gange f af x0. Og det vil vi så prøve at bevise sætningen ud fra det. Ja, og vi starter med at hæve parenteserne udenom k gange f. Og det kan vi bare gøre uden videre, fordi at der er ikke noget specielt ved dem. Så det kommer til at se sådan ud. Sådan hedder jo k gange f af x minus k gange f af x0. Ja, og næste trin, det er så kan vi så faktorisere de to k'er her, sådan de kommer til at stå uden for en parentes, altså sådan her. Så vi ser, at k, det ganger ind i parentesen, hvor det hele det så samlet, sådan vi får flyttet det ud. Så det skal vi nemlig bruge for at komme. Ja, og nu når vi så har sat k uden for parentesen, så kan vi så sætte det helt uden for brøken, så den gør det, at det ikke er en del af brøken længere. Altså sådan, det ser sådan ud, sådan at der kommer til at være k, og så gange hele brøken, og den her brøk, så kan vi se, at den brøk der er tilbage her, det er jo en brøken for sekantens hældning, og altså den vi gerne vil finde. Ja, vi kan så se, at vi har sekantens hældning her, og den ved vi jo, at den nærmer sig f mærke af x0, når x nærmer sig x0. Så derfor så ved vi, at den her, at den har altså en grænseværdi på f mærke af x0. Og den kan vi så, når man har den, så kan man godt bare gange den sammen med k. Der har vi også en eller anden regneregel, der siger. Så det vil sige, at vores at det vil komme til at se sådan her ud, hvor vi kan se, at det samlede kommer til at være sådan her, og vi har altså nu bevist sætningen.
Og undskyld for min stemme. Jeg er virkelig syg, så jeg håber, I forstår det.